Det der har jeg hørt på i over en time, så nu går jeg fandme ned og ser, hvad det er. Det kan både være en kat, der er blevet kørt ned. Det kan også være et totalt mærkeligt dyr, der råber og skriger. Først så troede jeg, det var en person, der var kommet til skade, men så fandt jeg lige pludselig ud af, at det kunne ikke have været en person, der kom til skade. Så nu har jeg tænkt mig at gå ned og tjekke det.